Vi skal ind til Adam Heindorf, som er guldsmed inde i København, hvor jeg ofte kommer og tager smykkebilleder. Og i dag der skal vi lave lidt forskellige projekter, så der vil jeg tage med. Jeg har taget billeder hos Heindorf igennem 4-5 år nu. Og der har vi lavet utallige projekter. Vi er i gang med et stort dokumentarprojekt, hvor jeg filmer hans arbejde og det han laver. Udover det leverer jeg billeder til hele hans forretning. Og det er faktisk ret sjovt, fordi det er som regel sådan noget med detaljer, og man kan sige, at de fleste mennesker kan godt lide smykker. Og han laver alt fra damesmykker til herresmykker. Og det er faktisk ekstremt spændende at være en del af, kan man sige, hele det projekt, og den måde, han skaber de smykker på. Det er unika projekter, han laver, og det betyder, at det som regel også er smykker, som ikke ligner det, man normalt bare kan gå ud og købe. Jeg ser du ikke på motorcykel i dag. Ja. Jeg har næsten kørt det i sammen. Men... Hej. Nej. Hej. Lasse. Går du og filmer? Ja. Okay. Velkommen hjem. Hej. Hej, det er Laura. Vi skal tage billeder af det her, som skal være rodet, men ikke for rodet, fordi man skal kunne se det. Ja. Så rodet, men ikke for rodet. Rodet, men ikke for rodet. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan de her roder skal vende, så det bliver lidt på min måde, det her. Ja. Nej, jeg gider ikke. Hvad er det? Bliver de lige så gode som Lasse? Nej, det gør det ikke. Du må aldrig til lige så gode som Lasse. Og vi må nøjes. Det kan også være, I finder ud af, hvor nemt det er. Nej. Nå. Altså er det kunststen? Der er ikke noget, der skal ovenpå? Nej, det vil for at vise, at man også skal lade smykke med runesten. Ja, smart. Skal jeg holde? Jeg tror, vi skal få de her lamper. Skal jeg slukke lyset måske? Ja, lad os prøve. Så jeg vil gerne have den der med deroppe. Kunne jeg i hvert fald lægge fokus på den egentlig? Nej. Nej. Skal vi have butikken? Kan man se det derovre? Jeg synes vi gør det der med lys, hvor du kan sådan, du ved, langsomt ned. Ja. Enter. Det er præcisionsarbejde der. Det er... Det er Jeg tror faktisk, du fik det. Stiksting. De var ikke fjernet på støv, så de skulle fjernes. Så der er nogle steder. Ja, det er flot. Ja, det var en meget nem dag hjemme hos Heindorf. Der var ikke så meget at gøre. Jeg skulle hjælpe Laura med at sætte noget op i forhold til et nyt kamera. Og så skulle vi egentlig også selv sørge for, at og skulle vi have taget billeder af nogle nye smykker. Så nu er det hjem.